lille video til alle pigerne, som nyder lidt for godt af den her dejlige store forbrugerfest hjemme i Danmark 2007. Det har svært medvirket, at vi er en række fyre, som ikke mere kommer på skiferie. De flotte videoer, der er inde på urskov.dk, dejligt at se, at der er nogen, der kommer på skiferie. Det er højst sandsynligt ungkale hele bundet. Og så andre, der har fået en kæreste gennem små 7 år. Vi har nu et par ski stående, som er det tætteste, vi kommer på en skiferie overhovedet. De er lidt forældre, de ski her. Hvis jeg går hen og vinder et par skistøvler, så passer de nok ikke engang i bindene. Hvad er det, der er galt, piger? Det, der er galt, det er det her. Ude og hjemme. Sirene. Alt for damerne. Skønhed. Eurowoman. Hvad fanden skal det til for? Det er mindst et kvart liftkort, vi har her. Så har vi sjovt nok en design støvsuger, som man åbenbart skal handle om dage. Der er nok 2 liftkort her i den her. Hvad har vi ellers? Sko. Prismærker på. Prismærkerne sidder på nu. De var smidt ud den anden dag. Hvad skal det til for? Så har vi nogle planter. Kæppe her i krukker. Det er selvfølgelig fint, men det er unødvendigt, piger. Drop den her forbrugerfest. Spar nogle penge sammen. Send kæresten på skiferie. Det er alt, vi ønsker. Lad os lige prøve at tage et kig over skabet for at få bekræftet, at I bruger lidt for mange penge på alt muligt andet end ski og skiferie. Vi er nu nået over til skabet, jeg snakkede om. Inden vi når dertil, så vil jeg lige sige, de 2 stole her, jeg sidder i, fik jeg at vide i går, at de skulle nu til salg, fordi de er et par år gamle, og vi skulle bare have nogle nye. Hvorfor, ved jeg ikke. Lad os kigge ind i skabet. Tager en vilkårlig hånd ind. Prismærker. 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 Det var det. 3 prismærker. Brug tøjet. Lad være med bare at købe det, fordi I synes det er sjovt, og fordi det er en dejlig forbrugerfest, det er i. Spar penge sammen. Giv os fyre en skitur. Det er alt, hvad vi ønsker. Tilbage til stolen. Piger. Sidste ønske herfra. Det er fint, at I bruger nogle penge på tøj og hygger jer og dit og dat. Men vil I godt lade være med at bruge hele fællesbudgettet. Os fyre vil vi gerne på skiferie, så vi kan opleve det her. Days when life just